Velkommen til denne tekniske guide om Lenovo Y70. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din Lenovo Y70 laver mærkelige lyde, kan det være et tegn på, at der er noget galt med hardwaren. Disse lyde kan komme fra blæseren eller harddisken, og hvis de ignoreres, kan det føre til større skader over tid, hvilket kan være dyrt at reparere. Det er vigtigt at takle problemet hurtigt for at sikre, at din enhed forbliver i god stand. Til denne reparation skal du bruge nogle grundlæggende værktøjer, en stjerneskrone-rugetrækker, en flad S-krone-rugetrækker, en antistatisk håndledsrem og eventuelt noget isopropylalkohol til rengøring. For at åbne din Lenovo Y70 sikkert, skal du først sørge for, at enheden er slukket og frakoblet strømmen. Find S-kronerugerne på bagsiden af enheden og fjern dem omhyggeligt med stjerneskrone-rugetrækkeren. Når S-kronerugerne er fjernet, kan du forsigtigt bruge den flade S-kronerugetrækker til at åbne kabinettet langs kanten. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger klipsene. Når du har åbnet enheden, skal du se efter komponenterne, der kan forårsage problemer. Ofte er det blæseren, der laver støj. Tjek, om der er støv eller snavs, der blokerer for blæserens bevægelse. Hvis det er tilfældet, kan du bruge en blæser eller en klud dyppet i isopropylalkohol til at rengøre området. Hvis blæseren er defekt, skal du trække stikket ud og fjerne de S-kroneruger, der holder den på plads. Tag den forsigtigt ud og erstat den med en ny. Husk at være opmærksom på, hvilken type S-kroneruger der bruges, og hvor meget kroneraft du skal anvende for at undgå at skade hullet. Hvis du skal frakoble kabler, skal du sikre dig, at du gør det forsigtigt for ikke at beskadige dem. Når du har udskiftet komponenten, skal du samle enheden igen ved at følge de omvendte trin. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at holde din enhed ren og fri for støv. Regelmæssig vedligeholdelse kan hjælpe med at forlænge levetiden på din Lenovo Y70. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.